Velkommen til kontemplation og til denne guidede meditation med Peter Høeg. Velkommen. Lad os begynde med at lande i vores krop og i vores vejrtrækning, i vores åndende krop. Alt af aerobt liv har brug for ilt. Det vil sige alt højere liv, hvor anaerobt liv, det er bakterier og lavere livsformer, og kun nogle af dem. Men alle højere former for liv har brug for ilt til at forbrænde næring, så vi mærker vores åndende krop. Og sender den her lille tanke til vores beslægtethed med alt liv. Og når du giver plads til din vejrtrækning, så kan du næsten ikke undgå at mærke også dit hjerteslag. Når man sidder lidt og falder til ro, så vil man ofte kunne mærke det i brystet. Men det kan også være, at du først registrerer det som din puls i halsen, eller ude i arme eller fødder, som blodets prik. Og din vejrtrækning, dit optag af ilt, er uløseligt knyttet til blodcirkulationen. For det er blodet, der bringer ilten. Og de næringsstoffer, som blodet optager fra tyndtarmen, der skal forbrændes ude i blodet, i blodkarrene, i kapillærerne, det er blodet, der bringer det livsvigtige materiale ud til hele kroppen. Så følemærk eller den der er et billede af, hvordan du ånder ind og optager ilt, og hvordan hjertet har pumpet blodet forbi dine lunger, så ilten kan bindes til blodet. Det kommer tilbage til hjertet, og så pumper hjertet det ud til hele kroppen. Fjerneste kapillær. Jeg forestiller mig det altid som en hvid og en rød proces, der danser med hinanden. Den hvide proces, det er lungerne. Og den glasklare luft. Og den røde proces, det er blodet, mørkerødt, når det kommer tilbage til lungerne og afgiver CO2 og vanddamp og forskellige andre affaldsstoffer. Og derefter når hjertet. Og så lyserødt, postkasse, rødt eller lyser, når det har været pumpet forbi hjertet og har optaget ilt. Den hvide og den røde proces og deres møde i lungerne. De mødes på hver deres side af ganske tynde membraner, alveolernes tynde hinder, hvor igennem ilten kan diffundere, altså trænge ind. Det er meget sårbart. Ganske tynde hænder.
Og det er samtidig utrolig kraftfuldt og robust. Og det er nøje synkroniseret, hele tiden opretholder kroppen en helt præcis balance mellem ilt og kuldioxid i blodet. Blodet består af blodceller og plasma. Blodceller, det røde og hvide blodlegemer og blodplader. Og plasmaen, det er blodvæske, hvor der er opløst salte og hormoner og nærings- og affaldsstoffer af forskellige slags. Men langt det meste af blodet, det er jo vand. Langt det meste af blodet er vand, og det er vands mirakuløse egenskaber, altså det er næsten umuligt at presse sammen. Vi taler om dets kompressibilitet, det kan næsten ikke presses sammen, og det er det, der gør, at når hjertet trækker sig sammen, så bliver blodet ikke til en klump gelé inde i hjertet, men det presses rundt i hele kroppen. Og det er en anden mirakuløs egenskab ved vand, nemlig det, at dets varmekapacitet er meget stort. Det kan binde meget varme, og det kan afgive meget energi. Det er det, der gør, at vi kan opretholde vores temperatur helt præcis. Hvis vi får det for varmt, så sveder vi og afgiver med det samme store mængder af energi. Så vandet i blodet forbinder os med kloden, de store vandkredsløb forbinder os direkte med regn og floder og have. Vi har regnen og floderne og havet i vores år. Og luften i vores lunger forbinder os direkte med biosfæren. Al atmosfærisk ilt kommer fra planternes fotosyntese. Så i vores krop, i dansen mellem blodet og den luft, vi ånder ind og puster ud, der mødes de to af de helt store globale stofforekomster, atmosfærisk luft og vand. Så vores sammenhæng med jorden er på en måde ikke mystisk, men også helt banal. Og det ydre klima, som jo i meget, meget høj grad er bestemt af dansen mellem vandet og atmosfæren, det har et tilsvar ind i din krop. Hvert øjeblik. Hvert øjeblik regulerer din krop tusinder af komplicerede forhold mellem den luft, du ånder ind, og de væsker, der vandrer i din krop. På samme måde som kloden uafbrudt regulerer forhold mellem vand og dets forskellige former, is, vanddamp og luften. Så mærk, hvis det er muligt, hele din krop og blodets prik i
alle dine blodkar. Og dit åndedræt. Åndedræt, der danser med dit hjerteslag. Vejrtrækning og hjerteslag. I pranayama skiller man slik mellem de to. Pranayama er delt i fire dele. Og de fire dele er fire ligeberettigede aspekter af livsenergi. Og der er åndedrættet. Blodets bevægelse. Ligeværdige manifestationer af livsenergien, som dybest set ikke kan skelnes fra hinanden. Så prøv at slippe skellet mellem. Ingen forskel på den røde og den hvide proces, bare livet i dig. Du er i live lige nu. Kan elske og mærke din krop. Mærk kloden. Dens vind og dens vand. Tak for, at vi kunne følges i den meditation.